Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave min roomtur. Og som sagt så hedder jeg Victoria. Og jeg er 10 år og vi bor op. Så lad os ellers bare komme i gang med den her video. Her der kommer man ind fra min dør. Helt almindelig hvid. Så kan man ligesom se min reol ind til mit værelse. Her. Og noget ligger der. Og lidt her. Og nu når jeg skal ind, så er der sådan en støvsuger lidt en hårdukke. Og så er der min hunds madras. Og så er det den her kæmpe minion. Nixet. Og så har jeg mit skrivebord her. Jeg vil i gang med noget på min computer. Så har jeg mit spejl. Hello. Hello. Ja. Og et billede af min mormor. Så hernede der er min skraldespand, det er rigtig spændende. Hernede har jeg alle mulige tasker og sådan lidt. Det ser lidt ud sådan en masse bøger. Og en seng. Den er så smart, prøv at se. Og lige på plads til nogle andre, der kan sove der. Og så en lampe, slik og nogle forskellige ting der. Og ja. Har jeg ikke grim og det er. Så vi ses. Det var så ellers min roomtur. Og det kan være August også laver ind. Det er ikke sikkert. Men vi ses.